Det er meget umuligt at komme til at tale med dem om, hvad de må vide, før de rejser bort. Mindst af alt vil jeg betro det til papiret. Men det er det eneste, det sidste middel, og jeg er i mit hjerte overtydet om, at de besidder den rene kvindelige følelse, at ikke min inderlige tiltro til dem vil blive spottet, eller at nogen anden skal se disse ord. Lov mig ikke at lægge dette papir bort, før de har læst alt, og lad mig i det mindste finde et søsterligt hjerte, den første gang jeg ret åbner mit for en anden. Fra den første dag, jeg så dem, var de mig ikke fremmed. Og det forekom mig, men muligt tog jeg fejl, at også de havde nogen godhed for mig mere end det, verden kalder den selskabelige høflighed. Jeg vidste ikke da, at de var forlovet. Ellers ville jeg straks have søgt at bekæmpe de følelser, der før hin tid var mig aldeles fremmed. Nu har deres bror sagt mig deres forlovelse. Jeg burde altså træde resignerende tilbage, men de har vist alt kunnet mærke mine følelser. Jeg er ikke verdensklog nok til at kunne skjule mit hjerte, og jeg drømmer mig til et håb, uden hvilket mit liv er tabt. Elsker de virkelig den anden? Jeg kender ham aldeles ikke. Kan intet have imod ham, og vist nok har han sin fortrin, da de jo har valgt ham. Men elsker de virkelig hinanden? Har ikke den daglige omgang som børn bragt dem til at tro, at interesse var kærlighed? Selv det, at der møder vanskelighed mod vores ønsker, kan ofte gøre os disse kære. Elsker de ham højst af alt? Nu så Gud følge dem begge, gid de må begge blive så lykkelige, som mit hele hjerte ønsker det. Tænk da ikke på disse linjer. Anse dette som et poetisk digt, som jeg af broder og tiltro har vist dem. Men elsker de ham ikke så højt som Gud og den evige salighed, at de ikke ganske, ganske vist derpå, så gør ikke mig ulykkelig. Alt kan jeg blive ved dem. Jeg vil arbejde. Jeg vil gøre alt, hvad de og deres forældre kan forlange af mig. De er min eneste tanke, mit alt, og et digterhjerte banker dybere end noget andet. Dette er mit første og mit eneste, som de nogensinde skal høre fra mig. Det står til dem at gøre mine følelser latterlige for verden, men det ved de ikke. Elsker de virkelig den anden? Nu så tilgiv mig. Tilgiv, at jeg har våget dette, der da ville være en formastelse. Gid, de må begge blive lykkelige, og glem et væsen, som aldrig, aldrig kan glemme dem. Nu ved de alt. Lev vel. Måske for evigt. Lev vel. Efterskrift. Tro for Guds skyld ikke, at det hele er en digterdrøm af mig. I hele 3 måneder har mit hjerte og min tanke kæmpet dermed. Nu kan jeg ikke længere leve i denne uvished. Jeg må vide bestemmelsen, men tilgiv mig. Tilgiv mig. Jeg har ikke kunnet handle anderledes. Lev vel.